Jo mere jeg tænker over det her med, hvad jeg er gået fra i mit liv, gået fra det her kaos i hverdagen, det her familieliv, hvor at jeg synes, det var svært at forene arbejdsliv og privatliv, det var svært i parforholdet, det var svært, synes jeg, at være mor. Alle de tanker, der hørte med dertil, i forhold til, hvor jeg er kommet til nu. Det er som dag og nat, og jeg har nogle gange helt glemt, hvordan det egentlig var. Men en ting, jeg aldrig nogensinde glemmer, det er de følelser, der var forbundet med det. Jeg glemmer aldrig den her følelse af kaos. Jeg glemmer aldrig nogensinde, at jeg var den her negative person, der ikke kunne rumme hverken mig selv eller nogen andre. Og det viste sig som konflikter i hverdagen, eller at jeg lukkede mig inde. Jeg var ikke glad, og min familie forsøgte at råbe mig op, og jeg kunne bare ikke se det. Jeg kunne slet ikke se det. Det kan jeg nu. Og det er vanvittigt skræmmende at tænke tilbage på, hvor mange år jeg har gået i det der. Og det er skræmmende at tænke på, at jeg har haft en familie, der er gået parallelt med mig, og bare måtte observere, fordi jeg nægtede og ikke kunne se, at mit liv, det havde brug for nogle ændringer. Og jeg kunne godt tænke mig at lave en øvelse sammen med dig. Det har jeg gjort nogle gange det her, fordi det er ret magisk at sætte sig ned og virkelig mærke ind i det, nogen fortæller. Og den bedste måde, du kan gøre det her på, hvis du skal have det allermest optimale ud af det, det er, at du sætter dig ned, og så tager du en dyb vejrtrækning ind gennem næsen, og puster ud gennem munden. Og det gør du lige 2-3 gange. Og hvis ikke du har tid lige nu til at lave den her øvelse, så synes jeg, du skal pause den nu. Og så venter du. Måske er du nysgerrig, og det er også okay. Men som sagt, hvis du vil have det mest optimale ud af det, så pauser du den, og så venter du til du har ro omkring dig. Det skal ikke være på vej til arbejde, det skal ikke være, når du står i køkkenet, det skal ikke være med børn omkring dig, eller at du lige har 1000 andre ting i hovedet. Men hvis du er klar nu, så sætter du dig ned, og så trækker du vejret ind gennem næsen, puster ud gennem munden, og så lukker du dine øjne. Og så mærker du måske gulvet under dig. Det er vigtigt det her med lige at grounde. Tag sutskoene af, hvis du har dem på. Mærk gulvet under dine fødder. Og ellers så bare sid og slap af og lyt til min stemme. Og så prøv at se, om du kan genkende noget af det. Og hvis ikke det er noget, der resonerer med dig, hvis ikke det er noget, du mærker indeni, så er det måske enten fordi, at det ikke er en del af dit liv. Eller også så er der noget inde i dig, der ikke vil være ved det. Og som regel, så kan man godt mærke, om det er det ene eller det andet. På den ene side kan man sidde og tænke, hold da op, nej, det kan jeg slet ikke genkende overhovedet. På den anden side, så kan man mærke, okay, ja, det kan jeg faktisk godt genkende det der. Og det er ikke så rart at blive konfronteret med. Men det her er en sindssygt vigtig øvelse, og derfor så ønsker jeg mest for dig, at du får det mest optimale ud af det. Så nu sidder du der, og du har lukket dine øjne, du har trukket vejret ned i lungerne, helt ned i maven, og du lytter til min stemme. Kære far og mor, jeg har siden jeg var 1 år gammel været mere i institution end sammen med jer. Og når vi kommer hjem, så er det som om der ikke altid er tid til mig.
Kære far og mor, jeg forstår ikke, hvorfor jeg får skæld ud så ofte. Jeg ved ikke, hvad jeg gør galt. Nogle gange så råber I meget højt. Kære far og mor, jeg bliver ked af det, når jeg mærker og hører, at I er uvenner. Og nogle gange skælder I hinanden ud. Og faktisk så bliver jeg i tvivl om det er min skyld. Kære mor og far, jeg synes det er okay at se iPad eller fjernsyn en gang imellem. Men ofte så vil jeg hellere være sammen med jer. Måske at sidde og tegne eller lave modellervoks. Jeg synes også det kunne være hyggeligt at få lov at hjælpe med aftensmaden en gang imellem. Kære mor og far, jeg bliver forvirret og nogle gange sur, når I beder mig om at øve mig på noget, men jeg så ikke får lov at gøre det selv, fordi I synes, at det tager for lang tid. Og her kommer I også nogle gange til at skælde mig ud. Kære mor og far, jeg bliver ked af det, når jeg mærker eller ser, at I er kede af det. Nogle gange så prøver I at skjule det, men jeg kan godt se det på jer. I virker ikke glade. Alt det her, det er jo i sig selv mega skræmmende, fordi det er altså hverdag for nogen. Måske ikke for dig, og måske kan du kun genkende halvdelen af det. Måske sidder du og tænker, ej, det er overhovedet ikke en del af vores liv. På andre områder, så mærker du måske, at der er noget om det. Men de ting, jeg lige har ramset op her, det er faktisk ikke det værste. Det aller værste, det er, at vi går og tænker, at det er helt normalt. Vi har overbevist os selv om langt hen ad vejen, at det er normalt.